Her sidder jeg med Ronny Hansen, som er blandt andet arrangør af den nye festival Interbox. Hvem er Ronny Hansen? Hvem er Ronny Hansen? Nå, jeg er jo 30 år og lige blevet ansat her i kommunen. Har været ansat i Odense Kommune i 3 måneder. Og boet i København de sidste 10 år og arbejdet. Jeg har ejet et spillested, der hedder Pumpehuset, som er sådan et rockmusikspillested i midt i København. Og så nu er jeg lige kommet herover. Så ja, jeg tror det er det. Hvordan fandt I på navnet Tinderbox? Det er faktisk ikke mig. Det er dem, der skal arrangere den, som også har den festival, der hedder Northside i Aarhus. Det er dem, der synes, at Tinderbox var en god idé. Men det er jo en reference til, det betyder jo fyrtøj på dansk, så det er en reference til H.C. Andersen og hele det her med Odense og H.C. Andersen. Og så betyder det jo sådan en ting, der er lige ved at springe i luften, altså sådan noget, der er selvantændt. Det er jo ret sjovt. Det kunne en festival godt være, sådan noget, hvor der virkelig er gang i den, ikke? Hvorfor kan man ikke overnatte på den nye festival? Jamen, det er meget bøvlet at arrangere overnatning. Og så er det meget med til at, altså så bestemmer du over folk, hvordan de skal overnatte. Når jeg er på festival, for eksempel da jeg var 16 og 17 og 18, der sov jeg i telt, det kunne jeg godt lide. Og så jo ældre jeg er blevet, jo mere kan jeg godt lide selv at bestemme, hvordan jeg overnatter. Enten sove med nogle venner, sove på hotel, hvis det er til at købe for penge, eller sove hjemme i nogens have i telt, frem for at sove på sådan dem, der spiller højt musik hele natten og sådan noget. Så kan folk selv få lov til at bestemme, hvordan de gerne vil bo. Men hvis nu der kommer nogen for eksempel fra København eller et eller andet, så er det jo langt hjem at tage frem og tilbage. Nogen kan sove på vandrehjem, nogen kan sove på hotel, nogen kender måske nogen, og jeg tror også, at der er nogle forretningsfolk, der finder på at lave nogle campingpladser rundt omkring. Der ligger jo blandt andet den der Cigarren, hedder den store samling fodboldbaner tæt på, hvor der har nogen, der allerede har snakket om at lave en campingplads. Så det er jo ikke, fordi man ikke kan overnatte her, det er bare fordi, at altså, der er også folk derovre. Jeg sover for eksempel på hotel i nat, så der er masser af steder at sove rundt omkring i Odense, så det er bare ikke festivalen, der arrangerer det. Hvorfor ligger man festivalen i Tusindårsskoven og ikke Dyrskudspladsen? Det er der flere grunde til. Det er fordi Tusindårsskoven er flottere og smukkere og sjovere. Men det er også fordi, at Dyrskudpladsen er meget følsom. Så når der er mange mennesker derude, så går den hurtigt i stykker. Og det tager lang tid at gøre den klar igen. Så hvis man har en festival og Dyrskud, der ligger relativt tæt på hinanden, så kan det give problemer. Hvis det eksempelvis regner, så kan alt græsset være ødelagt, så det ikke er til at have dyr der senere. Så er der også nogle praktiske problemer. Men selvom man kunne, havde vi nok lagt den i Tusindårsskoven alligevel. Fordi det bare er et flot sted. Hvad kan man forvente af navnet til festerne? Jeg ved godt, du har svaret allerede på det. Så. Altså musiknavn? Ja. Jamen, det er svært at sige nu, fordi at det ikke er blevet offentliggjort endnu. Men hvis du kigger på den festival, der ligger samtidig i Sverige, og som den her festival ligger så op af, så spillede der der sidste år Iron Maiden, Kanye West, hvad hedder de, Kings of Leon. Det er sådan nogle store, solide bands, så det er altså det er sådan nogle verdensbands. I år kunne man forestille sig, det er ikke noget, jeg ved, for det er ikke noget, jeg har noget med at gøre, men altså sådan noget som Rihanna, eller Foo Fighters, eller Avicii. Det er den der størrelse navn, de helt store navne, det er den, vi går efter. Hvornår vil der komme en offentliggørelse på nogle af navnene? Jeg tror, at de første navne vil sikkert komme i sådan noget november-december, tror jeg, man begynder at sige de første navne. Så er der, man skal lige vente på måneden endnu. Så der er en hjemmeside, man kan gå ind og tjekke det på? Det er der. Tinderbox.dk, der kan man følge med. Skriv sig op på nyhedsmail, gå ind og like det på Facebook, så får man med alt, hvad der kommer til at foregå. Spændende. Ja, det er rigtig spændende. Kommer du derud, Janne? Måske. Hvad? Det er, skal. Når at, vi er nået så langt, så skal I jo skrive jer op som presse. Det kommer der et spørgsmål ind på. Nå, okay. Ja. Hvad koster billetterne, og hvornår bliver de sat til salg? Det ved jeg ikke endnu, hvad de koster, eller hvad de bliver sat til salg. Men jeg tror, de bliver sat til salg hen under efteråret. Og jeg tror, man skal regne med 12, 13, 14, 1500 kroner, sådan noget den stil. Ja. Det er jo ikke billigt, men til gengæld er også de allerstørste navne i verden. Og så, hvordan får man så det der presseadgang til fest? Nu tænker jeg på Mediehuset, ja. Blandt andet. Mediehuset skal være noget så velkomne. Jeg tror, vi skal, når vi kommer derhen af, så bliver der ansat en pressechef derude. Og så skal jeg nok sørge for, at I lærer hinanden at kende. Og så skal vi have skrevet en presseansøgning, og så kommer I ud og filmer derude. Så er det som, man måske interviewer nogle af de der verdenskendte? Det er jeg sikker på, at vi nok skal finde ud af. Spændende. Det lover du mig. Det lover du mig. Det lover dig. Skal vi give hånd på det også? Ja. Fedt. Det lover jeg dig. Det er godt. Og til sidst, hvornår finder festivalen afsted? 25. til 27. juni.
2015. Og det er ikke samtidig med Roskilde Festival? Det er ikke samtidig med Roskilde, det er ugen før. Tusind tak, fordi vi har lov til at interviewe dig. Jeg håber, I får en god festival, når den tid kommer. Og hvis det er jer to, der kommer fra mediehuset, så håber jeg også, I får en god festival. Tak. Selv tak, Janik.